I den her video skal jeg vise, hvordan du kan komme i gang med at handle med vores tradingstrategier Nordic Breakout og Nordic Hypertrend direkte på TradingView via din Markets.com-konto. Hvis du vil have adgang til de her strategier helt gratis, så klikker du på linket øverst i kommentarfeltet her under videoen. Det hele er meget enkelt at få op at køre. Du starter med at logge ind på din TradingView-konto, som vi forudsætter, at du har oprettet, og så trækker du det her panel op i TradingView. Husk at have markeret Trading Panel i fanebladet. Her trykker du så på Markets.com-ikonet og derefter på Connect. Her foregår det præcis som når du logger ind på din Markets.com-konto. Så skriver du simpelthen din e-mail og dit password og klikker derefter på Login. Her vælger du, hvilke af dine konti du vil handle på. Du markerer den og trykker derefter på Connect. Nu er du logget ind, og du kan tydeligt se, at du er logget ind med Markets.com her, og hvilken konto du er logget ind med. Hvis du derefter vil handle, så trykker du på Trade her, og så kommer det her vindue frem. Og hvis du vil handle med din Markets.com-konto, så skal du have et Markets.com-instrument op i TradingView. Hvis du for eksempel vil handle de store tyske DAX-indeks, så skriver du Germany 40 her, som er navnet for DAX-indekset hos Markets. Du skal så vælge Markets.com-instrumentet her. Når du har gjort det, så fungerer dette ordrevindue, som det skal. Her kan du blandt andet sætte stop loss og take profit, og du kan vælge her, hvor meget du vil risikere i hvert trade. Det er den store knap i bunden, som du handler med. Hvis det er første gang, du prøver det her, så kan det være en god idé at bruge en demokonto først. For at logge på demokonto kan du gå til TradingViews såkaldte paper trading, hvor du handler for papirpenge. Så trykker du bare på det her ikon og Connect. Her har du adgang til en demokonto på typisk $100.000, hvor du bare kan teste og handle så meget du vil. Det er ikke rigtige penge, men bare papirpenge som sagt, og så kan du blive vant til, hvordan det her ordrepanel fungerer. Jeg vil lige vise et eksempel på, hvordan du kan lægge et trade ved hjælp af en af vores strategier. Nu handler jeg med den her strategi, som kaldes Nordic Hypertrend. Den kan du få ved at følge linket under kommentaren i den her video. Du kan se her tydeligt stop loss og take profit niveauerne på grafen. Stop loss niveauet er markeret med rødt og take profit med grønt. Vi kan også se, at der blev skabt et signal her for et par candlesticks siden. Det her er ikke et trade, jeg normalt vil tage, for jeg har ikke sat de rigtige indstillinger til strategien op her i videoen. Jeg har bare sat det op for at vise, hvordan man handler på TradingView. Men altså, du kan bare sætte markøren på de her niveauer og højreklikke, og så lave copy price, og så kan du klistre dem ind her i take profit og stop loss vinduerne, så det bliver sat til de niveauer, som du ønsker. En god idé, når man køber her, er, at man sætter sin risiko på baggrund af det beløb, man er villig til at tabe, hvis ens stop loss rammes. I det her tilfælde vælger jeg at satse $2.000. Det er det, jeg kommer til at tabe, hvis min stop loss rammes, hvis jeg altså køber på det her niveau, hvor vi nu er. Har du færre penge på kontoen, vil beløbet naturligvis være langt mindre, f.eks. $20. Det bestemmer du selv. Her vælger jeg så at gå lang DAX eller Germany 40, som det kaldes. På grafen her kan du se min entry, og du kan se min take profit heroppe. Hvor meget jeg vinder, hvis den rammes, og du kan se mit stop loss hernede. Du kan nemt ændre det, hvis du vil hæve og sænke dem osv. Så trækker du bare i de her linjer og bekræfter derefter med Modify i det her ordrevindue. Så ændres de, og så ser du tydeligt på grafen beløbet, som ændres. Altså hvor meget du kan vinde og tabe på præcis den her handel. Nu tænker jeg, at jeg bare vil lade det her trade udspille sig. Som sagt er det bare for at vise, hvordan det her ordrepanel i TradingView fungerer. Nu nåede kursen med take profit. I det her bundpanel kan du se mere information om din konto, tradinghistorik osv. Det kan være en god idé at handle på en demokonto først og lære det her ordrevindue lidt at kende, før man eventuelt begynder at handle for rigtige penge. Hvis du vil have adgang til de her strategier helt gratis, jamen så som sagt, så klikker du bare i linket under videobeskrivelsen i den her video eller på linket øverst i kommentarfeltet. Så kan du se, hvordan du får adgang. Som du kan se her på vores backtest, så har strategierne præsteret rigtig godt historisk, men der findes aldrig nogen garanti for, at det her kommer til at fortsætte. Så sørg altid for kun at risikere penge, som du har råd til at tabe, og vurder hver trade med din egen viden. God fornøjelse!